Der var engang en mand, der hed Bob. Bob var en meget tynd, sort mand. Jeg ved ikke, om du hedder Michael. Jeg Han tror, var det god til at løbe. Han var rigtig god til at i løbe. hvert fald for os andre. Og Bob han var ude at løbe første dag. Ja, Bob han løb 3 kilometer. jeg har en ven, der har skrevet det, eller Næste dag var Bob lidt mere træt. Så der løb han kun 3/4 kilometer. Det er det Mikkels dag, og så bliver han ved med at prøve Hvor meget det har Bob samme, så han har løbet i skrevet alt? for 5 år siden. Eller sådan. Jo, ser du, så skal vi have gang i noget meget kompliceret matematik. Du tager 3 og plusser 3/4, Jeg så overlever. får du 3/4. Men 3/4 kan selvfølgelig også skrives som 15/4. Så det vil vi lige komme lidt nærmere ind på nu. På tredje dagen, der var Bob rigtig træt. På Der gad tredje han slet dag ikke at løbe. opstanden fra de døde. Så derfor er Bob her ikke nu. Og vi fortsætter med det, vi egentlig gerne vil. Hvor vi ser, at 1/3 plus en hel kan skrives om til 1/3 plus 3/3. Så vi skrev den hele om til 3/3. Og efter vi lægger dem sammen, som I kender som reglen, hvor man lægger brygger sammen, man lægger kun tallene sammen, når man har en fælles nævner. Det andet eksempel kunne være 2/3 plus 2 giver, hvor vi skriver de 2 gange til tredjedel, så giver det 2/3 plus 6/3, og det er lige 8. Og hvis I har svært ved at forestille, hvordan det ser ud, så forestil jer nogle lavkager, så gør det.